til at tænke på, da jeg var på Bornholm med min klasse en gang. Så var der nogen, der var vigtig, ikke særlig. Så ved de havde sådan en klige der. Så er de, jeg ved ikke, de kunne ikke lide mig. Og så var det, at jeg havde, vi var i Rønne, tror jeg, og så gik vi rundt i lang tid. Så kan jeg huske, at de kom ud fra en butik i H&M og sådan noget. Og så har de så købt sådan nogle trøjer, hvor der står Friends på. Alle sammen sådan ligesom virkelig, det virkede som en hel manifestation imod mig-agtig. Okay. Alle sammen gik de rundt i de der trøjer, og jeg havde den ikke på. Det er godt nok synd, ikke? Det vildt skal være sådan, bare fordi han er lidt anderledes. Ja, altså jeg ved ikke hvorfor, fordi der var også en, der var virkelig sød og prøvede at få mig ind i deres klike-agtig. Altså jeg synes bare, det er vildt at tænke på, hvorfor vi ikke bare kan være venner, eller altså umgås med hinanden. Det blev jo sådan, at jeg kunne være sammen med dem overhovedet, altså. Mm. Og jeg har ikke gjort noget. Jeg har været den sødeste, altså. Jeg ville ikke sige hej til mig til sidst, altså. Det er vildt nok. Det er ret vildt.